Vi har stadigvæk spandex, akrobatdragten på, men pigerne har udvidet til balletkjoler. Boom, den dybe store trommer, klap lille trommen, og så bachelors. Man kan have en bachelor degree, eller man kan bare være en onkel. Vi er dansksproget band med det, vi laver lige nu. Og så er der en DJ, der hedder Giles Peterson, som der har sit eget show på BBC One en gang om ugen. En urban soul spiller DJ. Og han var i København og spillede for et par år siden, og så David havde taget en demo med nogle af vores ting. Og var op sådan helt på gammeldags manér at give ham en demo og sige, kan du ikke lige lytte på det her, og så, hvis du synes, der er noget, der er fedt. Og så vendte han tilbage. Og vi synes, han har rigtig god smag i virkeligheden. Ja. Så vi håbede, at han kunne lide vores musik også, ikke? Og det kunne han så. Det kunne han. Altså, men at vi faktisk skulle gå igennem England, før at Kenneth Bager's label, Music for Dreams, som vi så er blevet signet på, skulle opdage os. Og, tak, Kenneth. Ja, tak, Kenneth, for det. Så det er en sjov vej at gå for sådan en dansk elektronikaband, ikke? Altså, vi skal først spilles i England, og vi synger på dansk, og så bliver vi så ligesom anerkendt i Danmark. Sige, at det er jo bare, altså det viser jo bare, at hvis man laver god musik, og så kan det holde. Altså, han sagde selv, at han forstod ingenting af teksterne, og han ser det ligesom på en anden måde, end vi gør, ikke? Hvor det ligesom er det samlede udtryk, ikke? Men altså, hvis musikken holder, så holder den vel, og så holder den også over landegrænser og sprogbarriere. Det er ligesom Eros Ramazzotti. gode sange som Eros. Hvad det er, om det er at det kan være musik eller andet ting, det er jo også noget, der brænder sig ind på nethinden, og det gør det der, og det er også bare det der, ligesom den bold, der bliver givet op, og så løber med den. Ja, så det er akrobat dansetemaet. Ja, på os, der er der aldrig nogen, der skyder på, at det er ballet, vi skal ligne. Mærkeligt nok. Jeg tror også, det giver en eller anden form for samhørighed, ikke? At vi både har producerkollektivet og liveband, og ja, så har vi ligesom kostymer, der viser, at vi står sammen med et eller andet og laver det her. Der er så mange forskellige mennesker ind over det, og nogle er kun med i livebandet, og nogle er med både producerkollektivet og livebandet, ikke? Jamen, der ligger også en smule selvironi i det, tror jeg, det der med, at man måske ikke lave for introvert musik, som der er lidt sådan lidt mystisk og lidt mørk måske, og så skulle blive taget alt for skide alvorligt. Altså, der må også godt være lidt der er lidt selvironi i det også, altså. Og det var faktisk heller ikke særlig tænkt. Sådan oplevede jeg det. Vi synes selv, det er helt højt. Sådan. Far og forsvinde.
så er det også den her plade, jeg tror, at vi kan få, altså, få mere ud af den. Der er så mange flere mennesker, der skal høre den, og det gør de også. Der kommer folk på festivaler, ja, nu og på Skanderborg og sådan, ja, ting. Og vi har fået god respons i udlandet også. Og jeg hørte lige fra pladeselskabet i går, at der har været 20 anmeldelser på den i Australien, hvor vi har fået, topkarakter. Fastlåst et koncept eller noget. Vi prøver bare at lave god musik, og så kan det være, at når næste plade kommer ud, så har vi et nyt tema, eller ikke noget tema, eller hvad ved jeg.